Du lytter til maskinen. De vil mærke, hvordan velvære vil strømme gennem hele deres krop. Og lige netop det udsagn kan jeg skrive under på nu. Mit navn er Alex Nyborg Madsen, og lige nu er jeg meget stolt af at kunne sige her i studiet med mig, sidder hans kongelige højhed, kronprins Frederik, for første gang i Danmarks Radio. Jamen det er jo spændende, også for mig at få lov til at sidde her og prøve at snakke lidt frem og tilbage. Og kan vi lige godt sige med det samme, at vi har mødtes før, og jeg synes, vi har mødtes tilpas mange gange til, at vi kunne duse den. Og så lad os prøve at køre videre med den. I den tone her. Tak skal du have. Det vil jeg selvfølgelig være meget glad for. Og derfor er det måske så også meget passende, at vi lige sådan hurtigt får på plads, at de ting, som vi er mødt omkring, er netop den orkester, som kører under os lige i øjeblikket. Det er nemlig Led Zeppelin, som er på vej med Over the Hills and Far Away. Og i den forbindelse kan jeg så også sige, at al den musik, som du lytter til i den her udsendelse, er valgt af kronprins Frederik.